Hej alle sammen, og velkommen til den her video. Det er anden episode af Pokémon Brick Bronze med min ven. Han er lige der. Ja, så lige nu prøver jeg bare at se, om jeg kan fange nogle Pokémons. Måske der vil min Froakie op til at battle mod hende der. Jeg håber, jeg kommer ind til det andet område først. Men det ved jeg ikke, om jeg gør. Men nu fanger jeg lidt nogle Pokémons. Lad os se, hvad jeg får. Nej, den er rigtig dårlig. Det er bare gratis XP til min Froakie. Ja. Driver ud på livet. Tak. Okay. Jeg bruger waterpulse på den. Ja, one shot. Nice. Okay, hvad får jeg nu? Bare en Metapod. Det er ikke så godt. Okay. I det her afsnit vil jeg rigtig gerne prøve at se, om jeg kan klare sallederen. Og så når... What? Jeg tror, jeg fanger den her. Den er cute. Ikke one shot, ikke one shot, please. Okay, nice. Okay, godt. Ja, ikke rigtig effektivt. Jeg prøver at se, om jeg kan fange den her. Please. Nej. Det må så tage på Strong Energy. Det ved jeg ikke, hvad jeg tror. Okay. Kom så. Anden forsøg. Nej! Jeg er lidt bange for, den dør. Ikke dør! Ikke dør! Nej! Den døde! Damn. Det var uheldigt. Okay. Kom så. Waterpulse igen, tænker jeg bare. Så... Waterpulse, na. Da-na-da-na-na-na-na. Da-da-da-da. Da-na-na-na-na-na. Okay. Kom. Jeg har brug for at fange Pikachu. Godt, Froakie. Caterpie. Jeg får hele tiden Caterpie af de der bug nogen. Ret irriterende. Ja, kun 22 XP points. Har min ven ind i det nye område? Endnu en? Men er den så cool, ja? Jeg ved det ikke. Skal en waterpulse kan få den ret meget ned. Ja. Okay, hvis den ikke bliver fanget nu, så er det sindssygt. Tak, let's go! Jeg fik den.
Okay. Kom så. Jeg har bare nikket igen. Det er ikke så godt. Det er virkelig ikke godt. Bare waterproof, prøver jeg bare på den. Så ja, nice. Yeah! Froakie Evolver! Jeg kan ikke engang huske, hvad den bliver til efter Froakie. What? Let's go! Okay, jeg skal tilbage og få healet mine Pokémons. Og så prøve at se, om jeg kan dræbe hende der. Mindre jeg lige får en Pikachu her. Nej. Froga... Hvad hedder han? Frogadier. Og sådan noget. Jo! Okay. Hej Jake. Nice. Okay. Forhåbentlig kan vi dræbe hende der. Jeg cutter lige til, når jeg er gået over til Avane. Er den pause? Okay, nu er jeg henne. Okay, lad os se, om jeg kan slå hende her. Så jeg gider. Hvorfor snakker hun så meget? Jeg kan seriøst ikke det her. Så irriterende. Fuck dig, jeg dræber den. Kom så. Ja, water pulse. Burde gøre ret meget damage. One shot. Jo, det er sindssygt. Okay, godt. Nu prøver jeg lige noget. Ja, det vil jeg. Fordi nu vil jeg godt prøve den her hurtigt. Okay. Nej. Kun en gang? Nej. Okay. Fuck. Det her er ikke godt. Det her er virkelig ikke godt. Mindre vi angriber først, så tror jeg ikke, vi vinder den her. Hvad I, hvis den ikke one-shot os? Ja, hvad I? Hvad? 4 gange? Er vi seriøse? Det er den ikke mene. Nej. Kom så. 6 sekunder. One shot. Let's go! Vi klarede den! Let's go! Hvad så, Jake? Godt arbejde med at få din halskede tilbage. Så hun var en af Team Eclipse folkene. Kan vide, hvad deres problem er. Ja. Let's go! Let's go! Okay, jeg skipper bare alt det her. Okay. Nu er der kommet sådan en bro ned, tror jeg. Så jeg kommer tilbage, når jeg er derovre ved broen. Ses. Okay, nu er jeg henne ved tunnelen til det nye område.
Okay, lad os prøve at gå igennem. Skal igennem her. Og nu burde det være ved det nye område. Ja, let's go. Nu er der lige sådan en rute ind til det nye område. Tror jeg. Jeg er ret sikker på. Jeg kan faktisk ikke engang huske, hvad der sker nu. Okay, en lille timelapse af mig, som der går hen til det der nye område. Den starter nu. Okay, nu er jeg ved det nye område. Prøv at se det. Man skulle bare lige klare nogle trænere og gå igennem noget græs. Og det er herinde, hvor sallederen er. Og så får mig og min ven vores første battle, når vi har klaret den. Jeg tror, det bliver i den her episode. Det gør det. Højst sandsynligt. Og nu skal jeg bare lige heale mine Pokémons. Og så er der en måde, som der er rigtig god til at få XP ind i det område. Det er... Der er sådan en træner, som det giver ret meget XP. Den skal jeg lige gå ned til her. Det er... ham der. Jeg kan se ham nu. Ja, det er ham der. Den der træner burde give ret meget XP, det kan jeg huske. Ja. Ja, jeg kan præcis huske, hvad han har endda. Fordi jeg har klaret ham her så mange gange. Okay, nu kommer der en lille timelapse, og jeg klarer ham her nogle par gange, fordi det er lidt kedeligt at se på. Så den kommer nu. Okay, nu har jeg lige klaret den nogle par gange. Og min, hvad var den hedder? Min, hvad hedder den? Ja, Frogadier er blevet level 20. Nu prøver jeg en anden strategi. Nu vil jeg ikke prøve at få så meget XP, lige nu i hvert fald. Nu vil jeg prøve at se, om jeg kan fange nogle Pokémon. Jeg har ikke så mange Pokéballs, men... Se, en Electric kunne være god. Nej, men den er dårlig. Den er dårlig Electric. Så ja. Jamen, nu prøver jeg bare at fange nogle Pokémon. Lad os se, hvad jeg får. Nej, den er ret dårlig. Det ved jeg heller ikke at have. One shot. Godt. Jeg så også min ven stå her. Nu kan jeg ikke se ham, men jeg er lidt bange for, at han har fanget et eller andet godt. Og han er... Okay, han står deroppe. Okay, han står bare og aura farmer lige nu. Han har nok fået et eller andet godt, fordi han står og aura farmer. Okay, bare den der igen. Det er dårligt. Det er rigtig dårligt. Kan jeg ikke få noget godt? Okay. Ja, den her. Det var lidt den, jeg gik efter. Shinx.
Bange for at one-shotte den. Ja, det tror jeg gør. Jeg tror, jeg bliver bare nødt til at prøve en Pokéball. Fordi jeg tror, jeg one-shotter den. Ja, jeg bliver nødt til det. Jeg bliver nødt til at bruge. Den er level 5. Jeg er level 20. Jeg er 15 levels. Det kan godt være, den ikke one-shotter. For helvede. Nej. Altså, den er ikke så rare, så jeg får den her. Prøv at se. Den slår bare Eurofarmer. Og den her electric, det er crazy. Let's go. Okay, jeg har en anden strategi den her gang. Nu tager jeg min Chop-tyve på. Fordi den gør meget mindre skade, fordi den er level 13. Se, jeg kunne nok godt lave det der angreb uden den one-shotter. Okay, sådan... Hvordan, bro? Hvordan bliver den one-shottet det der? Og så får jeg den der, altså. Så den der, eller? Okay. Okay, hvad er det der? Nej, sådan helt seriøst. Hvad er det der? Den er jo bare klam. Hvad er det? Holy shit. Den skal væk fra min skærm. Okay, jeg tror, jeg cutter videoen her, og så kommer jeg tilbage, hvis jeg har fået noget godt. Okay, jeg har lige fået en, som der hedder Abra. Eller jeg er i en battle med en, der hedder Abra. Okay. Hvis jeg husker rigtigt, så er det eneste angreb, den gør, er at teleportere væk. Hvis jeg får den her, så har jeg bare vundet, føler jeg. Nej. Kan jeg prøve? Please. Ja! Jeg fik den! Let's go! Jeg fik den faktisk. Jo! Det her er så godt, venlig. Abra, hvad har den på? Se, teleport. Den er landet på. What? Holy. Let's go. Okay, jeg prøver lige at se, hvad den der gør. Okay, jeg fik den. Jo. Jeg har ikke engang været her i så lang tid. Jeg har ikke engang prøvet at fange ting i lang tid. Det var nok kun sådan 2 minutter eller sådan noget. Det her er så godt jo. Prøv at overveje, hvis jeg kan få 2. What?
Det er crazy. Jeg er helt chokeret over, at jeg faktisk fik den. Let's go. Okay. Nu tror jeg, at jeg er færdig med at fange Pokémon, så nu prøver jeg bare at gå ned og tage ham her. Okay. Let's go, jeg fik den. Jeg kan gøre det. Okay. Så nu prøver jeg bare at få lidt XP til at level op min Abra. Hvis jeg får den udviklet i dag, så jeg evolver den i dag, så har jeg vundet. Tror jeg. Jeg ved faktisk ikke, hvad for nogle mine venner har fanget. Nå, der er ikke mere. Jeg bliver nødt til at gå op og heal. Jeg kan ikke bruge det der angreb mere, så jeg kommer ikke til one-shot den. Ja. Bare irriterende, når jeg ikke one-shotter. Okay. Prøv at se, hvor meget den gør på sådan en... Ja, jeg tænkte nok. Ja, tilbage. Jo, Gustav, shut up. Undskyld. Shut up. Undskyld, pappa, YouTube. Kom der overhovedet nogen ind i din... Okay, nu laver jeg bare en timelapse, hvor jeg prøver at få XP fra ham her. Okay. Nu har jeg lige... vent i, der ligger en Pokémon. Eller Pokéball, ja. Og nu har jeg lige klaret den der, jeg tror, ikke så mange gange. Jeg gad ikke rigtig gøre det så mange gange. Men nu, selvom at jeg ikke fik en Electric type Pokémon, så vil jeg godt prøve og se, om jeg kan klare sallederen. Det kan jeg nok ikke, men jeg vil godt prøve. Og se, om jeg kan. Så let's go. Herinde. Man skal lige klare en af hans under... jeg er ikke engang healet endnu. Det vil måske være klogt. Og heale lidt. Ja, boom. Okay. Hvis der er noget andet, I vil se mig spille nede i kommentarerne, så bare skriv det. Jeg har rigtig mange spil. Jeg har Ark, jeg har Counter-Strike, jeg har alle mulige spil. Så ja. Bare nævn et spil, og så spiller jeg det. Nå. Nu skal jeg prøve at se, om jeg klarer den. Jeg tror desværre ikke, jeg kan, men jeg kan prøve. Okay. Lidt høj musik måske, men det er fint. Det er helt fint. Ja, så skal jeg fight ham her, en af hans understøtter.
Okay, jeg kan faktisk ikke engang huske, hvad de har for nogen. Electric. Den er rigtig dårlig. Den burde jeg bare kunne one-shot, faktisk. En level 11. Jo, det burde jeg godt kunne. Ja, nice. Hvis jeg ikke mister noget liv på de første 2, eller bare den her battle, så ville det være rigtig godt. Shinx, let's go. Endnu en electric. Det giver ikke mening. Okay. Det er også bare et one-shot, forhåbentlig. Yes, ja. Okay. Let's go, let's go. Hvad for nogen har han? Ven i den samme? Den der er mindre level. Nice. Okay, bringer han også bare en Shinx ud så? Eller hvad? Nej, bare endnu en electric, som jeg også kommer til at one-shot. Nice. Okay, hvad er den sidste? Magnemite, nej. Ja, det er den her, jeg kan godt huske den. Stål, den, jeg kan godt huske den der. Men en one-shot den? Det er mega godt. Men jeg har ikke mistet noget liv på nogle af mine. På nogle af mine Pokémons. Men kan jeg klare den første forsøg? Men i hvad? Okay. Kom så. Chat. Okay. Nice. Hvad for en? Nej. Ikke Geodude. Hvordan er han electric? Nej. Focus Slash. What? Hvordan gjorde den så meget damage på mig? Det er faktisk sygt. Nu har jeg tabt jo. Nej. Hvad mindre jeg one-shotter den. Den der. Level 16. Jeg tror ikke, jeg one-shotter den. Jeg tror virkelig ikke, jeg Hvorfor kan den gøre det for mig? Ja, jeg tror det. Det er lidt cooked nu. Altså. For helvede, den kan prøve. Ja, det er one shot, er det ikke? Nej, det er det ikke engang. Kom så, one shot, please. Nej. Kan den egentlig ikke kun lave et angreb? Den der Abra. Jeg tror, det bliver nødt til at være højere level. Ja, kan den ikke kun lave... den bliver bare one-shottet. Ja, okay. Den blev ikke engang one-shottet. Den der er lort. Ja, den bruger lige igen. Det er fantastisk. Bare lige bruge 2 gange i streg. Altså, for helvede. Ja, okay. Ikke. Jeg tror, jeg bliver nødt til at level op mere. Ja. Det er ikke så godt, det her. Det var ikke så godt. Jeg troede på det. Men det var Geodude, som der gjorde så, at jeg tabte den der. Fordi den gjorde så forfærdelig meget damage. Ellers tror jeg måske, jeg ville have vundet. Okay. Hvor er min ven? Han er stadig dernede. Hvad laver han? Prøver han at Dynamax? Ved du hvad, det prøver jeg også. Prøver jeg at få en Dynamax, så prøver jeg også at få en Dynamax.
Han fakede mig out. Nej, den er jo dårlig. Den er også dårlig jo. Nej. Waterpole. Fordi jeg skulle have brugt... Ja, det her kommer til at tage lang tid. Skal I se den? Ja, det er et så godt angreb jo. Fordi den vejer ordentligt meget, fordi den er Dynamax, så vejer den mega meget. Den der... Hvor er det Max Guard jo? Altså, det er så irriterende. Max Guard, altså... Og nu... Kunne jeg egentlig bruge... Hvordan får jeg den? Ja! Jeg tror lige, der står noget andet end Max Guard. Lort. Ja. Hvad? Okay. 4 slag. Nej, okay. Jeg ved ikke engang, hvordan man får den, eller om man kan få en Dynamax for den der, det har jeg bare hørt. Ja. Okay. Okay, nu klipper jeg lige lidt i videoen. Jeg kommer tilbage, når jeg har klaret den her nogle par gange, og mine ting er blevet højere level. Ses. Okay, jeg er tilbage. Jeg har lige grindet ret meget. Jeg har fanget en Shinx. Jeg har udviklet min Abra, som der er en Kadabra nu. Ja. Og så er min Froakie, det er blevet level 26. Min Chop-Chew er blevet level 18. Jeg vil godt prøve nu. Jeg er lidt usikker på, om jeg kan. Men jeg tror, jeg har en strategi. Jeg tror, jeg prøver på Shinx først, måske. Jeg ved det ikke helt. Stadig min Kadabra har... Jeg tror ikke, den har... Hvor mange angreb har den? Nej, den har ikke så god. Eller jeg tror... Jeg kan ikke huske, om Confusion er et angreb, som rent faktisk gør skade. Eller om den gør det, som den gør Confusion. Modstanderen. Det ved jeg ikke helt. Nu skal jeg lige ind og heale mine Pokémon hurtigt. Det har været et meget langt afsnit. Jeg har spillet det her spil i over en time nu. Så ja. 4 Pokémon, så jeg burde kunne godt klare den nu. Min ven var også lige inde og klare den, tror jeg. Forhåbentlig klarede han den ikke. Det tror jeg ikke, han gjorde. Skal vi se. Men det gjorde han. Ja, nu er jeg lidt i tvivl om, han faktisk klarede den. Det er ikke så godt. Så har han klaret den før mig. Det er ikke så godt. Okay, man skal bare lige gøre det her. Mega let. Easy peasy. Boom. Okay. Ja, du har sagt det her til mig før. Jeg er ligeglad. Lad os kæmpe. Okay. Hvis min calculation er rigtig, så kan Shinx gøre ret meget damage på Geodude. Uden... Vanny. Fuck det, jeg prøver at spark. Ja, okay. Ja, det var lidt dumt. Nej, ikke det der. Nu gør den jo bare sådan godt damage, så... Pokémon, jeg prøver Kadabra måske. Okay, det er ikke noget. Det er basically ikke noget. Wow.
Hvorfor kan den bare kaste sten? Confusion er god, Venny. Please sige, at det er mig, der går først nu. Nej, det er nok ikke mig, men jeg kan prøve. Confusion, hvorfor er det? Ja, nej. Nej. Det er virkelig ikke godt, det her. Ja, jeg er lidt bange for, at den kommer til at gøre meget damage. Fisher, please. Ja, jeg går først. Venny. Jeg klarer den, tror jeg. Venny. Er den sidste? Jeg kan ikke huske det. Hvad er den sidste? Jeg klarer den, tror jeg. Venny, den er dårlig. Den er rigtig dårlig. Venny, 18. Venlig. Jeg har det der grassangreb. Nej, charge beam. Venny, jeg vinder. Let's go. Mindre den bare one-shotter mig nu, så har jeg vundet. Kom så. Nå, den er mærkelig. Venny! Banter? Nej, det mener du ikke. Venny, jeg må faktisk ikke tabe nu. Nej. Hvad? Hvor mange har den? What? Jeg vidste ikke også... Ja, okay, jeg vidste ikke, den havde Pikachu. Ja, det er nok her, hvor jeg taber nu. Ja. Hvad? Okay, det er bare lort. Kan man ikke bare tage spamme det der? Ja, jeg er død. Shinx. Altså for helvede. Ja, så prøv, ja. Pikachu's attack field det lige meget, ja. Altså. Hvad gør det overhovedet? Tackle. Nej, jeg var så tæt på. Okay. Ja, det var virkelig ikke særlig godt. Nej, jeg var så tæt på. Okay. Det var det for den her episode. Ja, desværre kunne vi ikke nå at klare sallederen. Jeg har optaget i rigtig lang tid, så jeg bliver nødt til at ende episoden her. Det var rigtig nice. Vi har fået rigtig mange ting i dag. Næste episode klarer vi den. Det er 100%. Nu er vi så tæt på. Så ja. Det kommer nok i morgen. Så ses i morgen. Bye bye.